Hejsa. Nå, ser du ved nok, hvad den her video handler om, ud fra overskriften, eller måske har du en idé. Det har jeg ikke endnu. Men det er lige hængende. Hvis du føler dig draget af enten billedet her på videoen, eller af overskriften, så er der højst sandsynligt en besked til dig. Hvad handler den her besked om? At gå sine egne veje. Vi har The Outlaw. Altså man kan sige den udstøtte, den jo ved at sige den kriminelle. Men det er mest den udstøtte. At gå sine egne veje og bestige bjerge på egen hånd. Jeg tror du er en stærk person. Jeg tror virkelig du har overkommet mange hårde udfordringer i dit liv. Og jeg tror du har overkommet dem nok på egen hånd, helt alene. Måske skiller du dig meget ud fra mængden. Det kan være både dit udtryk, beklædning. Nu er der sådan en støvle her på, så nu tænker jeg meget beklædning selvfølgelig. Tøj, sko, hår, makeup måske. Uanset om du er mand eller kvinde. Men det kan også bare være den måde du ser verden på. Din tilgang. Det kan være måden du tænker på. Det du lægger mærke til. At du lægger mærke til ting, som andre måske ikke lægger mærke til. Nå, og hvad skal vi så have at vide? Vi prøver lige at trække sådan lidt her. Så hvis du føler, at det er dig, så er der helt klart en besked til dig i den her video. Så følg endelig med. Jeg skal også lige huske at sige, at hvis du sidder og har svært ved at finde retning i livet, eller vide, hvad vej du skal gå, eller der er en person, som du ikke ved, kan du stole på ham, hende, er det her den rigtige partner for dig, eller skal du skifte dit job, eller hvad det kan være. Så laver jeg altså personlige læsninger, og du er velkommen til at læse mere om dem, eventuelt booke, læse om priser og alt sådan noget inde på min hjemmeside, www.alexandraryum.com. Hvad mere? Lad os få noget at vide her. Vi har et kort, der hedder Stilhed, og der er en måne på her. Altså jeg tænker rigtig meget den feminine energi, og jeg tænker meget meditation, og prioritere dig selv. Gør gode ting for dig selv. Måske sådan noget selvkærlighed, egen omsorg, selvpleje. Fuldmånen her. Ved fuldmåne, der, hvis man gør brug af månens faser, altså, der giver vi slip på alle de ting, som vi ikke længere har gavn af. Alle de ting, som ikke længere nærer os, som giver noget positivt til vores liv. Dem kan vi slippe ved fuldmåne. Du kan google dig til, eller her på YouTube, hvis det er YouTube, du ser den her video på. Søg på fuldmåne ritual, for eksempel, for at se, hvad gør man så. Men månen er også meget den feminine energi. Og når jeg taler feminin energi, så er det ikke, om du er mand eller kvinde. Vi alle sammen har maskulin og feminin energi inde i os. Og det optimale er, hvis de er i balance. At du er maskulin i, at du kan gå imod dine drømme. At du har nogle ambitioner eller nogle mål, som du tør handle på. Altså gå efter. Tag skridt hen imod. Så er der den feminine. Det er mere beskyttende. Det er, at man kigger indad. Man passer på sig selv. Og man elsker sig selv. Det er sådan meget kærlig tilgang til sig selv. Og det er meget den feminine energi med det her billede her. Så måske du netop med den her støvle og de her bjerge her, har været meget i din maskuline kraft, og nu er der behov for, at du er mere i den feminine kraft. Den feminine energi er også meget mere modtagelighed. Måske du har været meget handlekraftig enten hele dit liv, eller måske du har haft en periode, der har været rigtig hård, hvor du har knoklet på for at nå et eller andet mål, eller nå ud på den anden side af et eller andet mørke. Og nu er det tid til, at du skal blive stille, at du skal tage en slapper, træk vejret, du skal fokusere på dig selv, og du skal være modtagelig. Så at du ikke skal handle for at nå dine mål, men nu skal du lige give universet en chance for at bringe ting og muligheder til dig. Så har vi isolation, det her kort her.
Der er noget, der har tynget dig den seneste tid. Jeg tænker, at du nok er kommet ud på den anden side, eller du er på vej i hvert fald. Men der er noget, der har gjort ondt. Det behøver ikke at være, at du har været isoleret som sådan, men du kan have følt dig isoleret. Det kan være ensomhed, det kan være hjertesorger, det kan være sorg, tab. Der er en eller anden tristhed, noget melankolsk, depressivt, tungt, som du har været igennem. Men det er som om, at du er på vej ud. Fordi det næste, hvis man ser forskellen på de her to kort, det her det er isolation. Og her der kommer der en masse farver og bevægelse. Det her det er meget stillestående og koldt. Og her har vi så en i bevægelse. Og det her kort, det hedder fra øjeblik til øjeblik. Så der er meget mere at være i nuet. Man kan sige, hvis du er en, der mediterer, så guides du helt klart til at meditere med det her kort her, med stillhed. Men der er noget med at lade livet tilbyde dig muligheder, som du så selv skal vurdere, om har du lyst til at gribe de muligheder eller ej. Jeg tænker faktisk, at jeg lige lægger dem her, så de trækker et uddybende kort på dem hver. Jeg vil godt sige, at på bunden herover, der har vi et kort, der hedder fuldendelse. Og hvis du ser den her person, det er sådan et helt pustespil. Og der er ved at blive fundet eller lagt den sidste brik, så at pustespillet her er fuldendt og et helt billede. Det her tunge, du har været igennem, alle de her bjerge, du har skulle bestige, både i den sidste tid, men også gennem dit liv, har været en del af din rejse, har været en del af puslespillet, der til sidst udgør, hvem du er. Så jeg tror, at det her, det har lært dig noget om dig selv. Måske nogle faldgrupper, men også altså ting, du skal være opmærksom på med dig selv. Måske nogle tegn på, hvad skal jeg gøre, når jeg har det sådan her? Eller når jeg begynder at se de her tegn hos mig selv, så skal jeg bede om hjælp. Eller så skal jeg gøre nogle bestemte handlinger, der så er forebyggende for, at jeg ikke ryger helt ned i et sort hul. Men det er som om, at du har været en rejse igennem, der ligesom gør, at du kommer mere hjem til dig selv, og det du har været igennem hele dit liv, men også den seneste tid. Du ved selv, hvad det her handler om. Det er en brik i puslespillet, der udgør dig, der gør, at du er mere hel, at du forstår mere af dig selv i dybden. Og det her fra øjeblik til øjeblik, det er at kunne nå derhen, hvor man, altså fordi man har været i et mørke, så værdsætter man mere lyset, når det er der, så at man kan være mere autentisk til stede i nuet, fordi man oprigtigt nyder, at man er lige her nu. Fordi man har været i tider, hvor det har været rigtig tungt og svært at kunne værdsætte noget som helst. Jeg prøver lige at trække nogle uddybende kort på de her tre. Jeg synes, det her kort, det taler meget om taknemmelighed. Og være opmærksom på de små ting. Det er meget sådan, jeg ved ikke, om du måske kunne have gavn af det, der hedder mindfulness. Det vil jeg måske prøve at google, hvis det kunne. Det er noget med at kunne netop være i nuet. Få ro på tanker. Være til stede. Komme ned i kroppen, i stedet for at overanalysere en masse ting. Eller at der er måske bare tankemøller, eller tankerne render afsted med dig. Og så også netop det at kunne være i nuet. Og at man kan se farverne omkring sig. At det hele ikke er gråt og trist. Men at man faktisk ser de smukke ting. Man lægger mærke til dem, man stopper op, og man nyder tilværelsen i de her små glimt, som egentlig er lykkefølelse. Hvad er det her stillhedskort? Okay, ja. Ser du, de her tre sværd, det er hjertesorger. Det er når noget har gjort rigtig ondt. Det er egentlig det samme kort som den her. Fordi det her det er også kort nummer 3, og det er egentlig sværden i det her tarotsæt.
Så du er, her har vi nemlig også vognen. Vognen taler om at overkomme udfordringer og bestige bjerge, som her med støvlen. At være stærk, og at der er fremgang. Så som sagt, så er du på vej ud af noget tungt, du har været i. Du er i, man kan sige, det værste er overstået. Så meget vil jeg sige. Hvad er det her isolationskort så? Wow. Der er nogle af jer, der har været hjertesorger igennem. Fordi de 2 kopper kommer ud. De 2 kopper, det er rigtig meget kærlighed, partnerskab. Og man kan sige, de her 3 sværd, som jo er det samme kort som det her. Det er ofte kortet, der taler om, især med den her, et kærlighedspartnerskab, som er gået i vasken, som har såret dig, som har gjort rigtig ondt, som du har måttet enten gå væk fra, eller er blevet forladt i. Her på bunden, der har vi styrkekortet. Styrkekortet taler om, at det er hårdt, det du har gennemgået, og du har været stærk. Det, der har gjort, at du er på vej ud på den anden side, eller føler, at du er kommet ud på den anden side, det er den anden betydning af det her kort, som er selvkærlighed. Og det var det, jeg talte om med det her kort. Det er, at du har prioriteret dig selv. Du har kigget indad. Du har mærket efter. Du har givet dig selv tid. Du har fokuseret på dig og givet dig selv tid og plads til at komme igennem det her. Og mærke den her svære tid og mærke de her følelser. Så hvad er det her fra øjeblik til øjeblik? At være i nuet. Ja, vi har de 10 kopper. De 10 kopper er jo et kort, der netop taler om, hvad man går og drømmer om inden for kærlighed, familieliv osv. Og det lander oven på de 2 kopper. Hvis jeg ellers kan få fat i det. Her er de 10 kopper. Jeg tror, at det at, for eksempel mindfulness, det at du stopper op og, vil jeg sige, dyrker taknemmelighed, og dyrker det at være i nuet og mærke dig selv og være i nuet, det vil trække, der vil du finde lykke, sådan set. Der vil du føle dig fyldt op i dit hjerte indenfra. Og det er på den måde, at vi faktisk tiltrækker en romantisk partner. Det er, når vi dyrker selvkærlighed, egenomsorg, taknemmelighed. På den måde, der trækker vi energimæssigt, der manifesterer vi faktisk ægte kærlighed i form af romantisk kærlighed. Et kort mere fra på det her øjeblik til øjeblik. Okay. Vi har mønternes S. S'erne, det er altid nye begyndelser. Du ønsker noget nyt, du drømmer om noget nyt, og jeg tror, du er klar til noget nyt. Hvis du mediterer, hvis du kigger ned i værktøjet mindfulness, hvis du stopper op flere gange, måske endda skemalægger det, og ligesom strukturerer, prioriterer taknemmelighed, og stoppe op og lige tage nogle dybe indåndinger, og mærke din krop. Hvad kan jeg høre, hvad kan jeg mærke? Og så prøve at dyrke den der taknemmelighed af, at jeg er lige nu her. Find måske 3 ting, som du er taknemmelig for lige i det øjeblik. Hver gang skal det helst være 3 nye ting, som du virkelig føler dybt nede i kroppen, den her taknemmelighed for. Det er det, der vil tiltrække den nye begyndelse i dit liv. Hvor der netop er de ting, som du går og drømmer om. Og du er allerede, man kan sige, der er jo meget bevægelse i det her kort. Så du er allerede godt på vej. Fortsæt. Læg flere værktøjer på, når du har overskud og mulighed for det, såsom at kigge dybere ned i mindfulness. Det kunne være en idé. Jeg tænker lige at tage sådan en her også. De her 2 kopper, der er sådan lidt venskabelig følelse over det også. Enten så søger du tosomheden også i, altså at din partner er din bedste ven, men der er det med at finde mennesker, som man føler, man har en forbindelse med, og man taler samme sprog, at man virkelig har en forbindelse, man virkelig har noget tæt,
Om det så er venskab, eller om det er romantisk, eller om det er begge dele. Men det har du ikke følt, at du har haft, i hvert fald i den seneste tid. Men det er på vej. Du skal prioritere dig selv. Der er flere ting med selvkærlighed her. Og så stoppe op flere gange om dagen og huske på, hvor meget du har at være glad for. Læg mærke til farverne omkring dig. Lige nu kan det være farverne på træerne, der snart skifter. Hvad skal du ellers være opmærksom på? For at arbejde dig hen imod din nye begyndelse. Flere farver. Dine 10 kopper. Ja. Vi har de her smukke kort. Det er livets visdom, hedder de. Den hedder op med humøret. Og så nedenunder så står der lev i øjeblikket. Det opsummerer meget godt. Vi har faktisk her på bunden, der ligger også et voldsomt smukt kort med masser af farver, apropos. Det her det hedder oplysning, og så står der søg åndelig vækst. Og åndelig vækst, det er jo spiritualitet. Og vi alle sammen kan se forskelligt på spiritualitet, da det i mine øjne i hvert fald er meget personligt, det er meget individuelt, hvad vi oplever som spiritualitet. Jeg vil kategorisere mindfulness som noget spirituelt, fordi du netop kigger indad. Fordi at det er taknemmelighed, det er følelser, det er det vi ikke kan tage at føle på sådan rent fysisk. Jeg vil dykke ned i mindfulness. Det vil jeg. Prøv at slå det op bare på Google og så se hvad det er. Det var overhovedet ikke den der. Hvad var det for en jeg fik her? Nå, men den tager vi da så lige med. Guldsmeden hedder den her. Og så står der nede under, lev livet fuldt ud. Og det er det mindfulness kan hjælpe med. Jeg vil bare have lagt den der åndelige vækst. Den er helt væk nu. Jeg ved ikke hvor den løber af. Spændende. Den forsvandt. Men det var nok meningen at den her skulle ud. Og så vil jeg lige tage sådan et her mere praktisk råd til hvad du ellers kan have gavn af. Ud over mindfulness, taknemmelighed, meditation og prioritere egenomsorg. Gør gode ting for dig selv, om det så er kappet eller en god tur i skoven. Og være sammen med dejlige personer, der ved dig godt. Her der har vi at kreere et eller andet. Det behøver ikke være decideret kunst, men hvad er kunst? Er det ikke noget, vi selv definerer, hvad det er? Noget kreativt. Brug dine hænder. Om du så laver et eller andet ud af ler, eller om du maler, tegner, strikker, har et drivhus med en masse grønt, eller tegner ansigter på kastanjer, fordi det er årstid. Det er helt lige meget, hvad det er. Men at være der, der kommer en masse til udtryk i sådan nogle situationer. Du er rigtig meget i din krop, i nuet, når man sidder og laver noget kreativt. Og ofte kan man komme lidt i en meditativ tilstand, så det er faktisk en blanding af de to ting, vi har talt om. Og så har vi bevægelse. Nu det her, det ligner lidt en yogastilling. Jeg kender ikke alle yogastillinger. Men noget bevægelse, om det så er dans, eller om det er yoga, eller om det er fitness, eller om det bare er en gåtur, det vil gøre dig godt, fordi det giver noget, det er med til at rense energi, fjerne noget af det, der sådan ligesom er stagneret, det der ligesom ligger og bliver lidt støvet, var jeg ved at sige, i overført betydning. Der er bevægelse rigtig, rigtig godt. Så husk, at du kan se fuld længde tarotlæsninger på Spirituel Guidning på YouTube. Jeg laver personlige læsninger, hvis du skulle have brug for sådan en, så skriver du bare til mig. Jeg håber, at det her det kunne hjælpe lidt og guide dig. Du ønsker sådan en rigtig dejlig dag. Vi ses. Hej.